Jeg har i en tidligere video fortalt, hvordan man laver en mørk fong, og hvordan man koger den ind til en glas. Og nu vil jeg så prøve at vise, hvordan man kan bruge den her glas til at lave nogle af de der mest populære bøfsaucer. Så jeg steger lige nogle bøffer, og så laver jeg forskellige saucer, og jeg begynder med den mest klassiske. Det er jo den helt hurtige måde at lave en restaurantsovs på til sin bøf eller sit andet kød. Det er at tage sin glas, og så bare smelte den, hvis man har den liggende i fryseren. Og den er jo ikke følsom over for temperaturen, så man kan roligt sætte den op på 110 eller noget i den stil. Det er jo en, der allerede er kogt. Så hvis man laver den rigtigt, så har det allerede den rigtige konsistens. Bare på bøffen med den. At lave den her smørmonterede sovs, det er faktisk rigtig, rigtig let. Det, der gælder om, det er at holde temperaturen på under 88 grader, så kan det stort set ikke gå galt. Og så sætter jeg temperaturen til 75 grader. Det er rigeligt til at smelte smørret. Og nu har jeg så min glas. Den skal lige smelte, så den smelter også fint ved den temperatur. Og så snart ens glas den er smeltet, så kommer man smørret i. Og det hjælper, hvis det er lidt blødt, men det er ikke nødvendigt. Man kan se, at den begynder at blive tyk, stort set med det samme. Og det er simpelthen fordi, at smøret i sig selv, det laver en emulsion. Det her er en variation af det, der hedder en beurre-monté. Den tror jeg lige, jeg viser bagefter, fordi den er også god at kunne. Det er ikke sådan en bøfsovs, men den smager også godt. Og det er fuldstændig lige meget, hvor meget smør man kommer i. Har du lyst til at lave 10 kilo sovs af det her, så kan du det. Men så mindsker du jo kødsmagen betydeligt, så det kan ikke betale sig. Sådan et par gode stykker smør. Jeg tror, der er cirka 30 gram smør her. Så det vil sige, at den her den er sådan lidt pund til pund, hvad angår smør og glas. Nu står den så klar, og den kan faktisk holde sig sådan her rigtig længe. Så længe den ikke kommer over de der 88 grader, så skiller den ikke. Oh yes. Og den helt klassiske beurre-monté, det er en lys sovs, en hvid sovs. Den er lidt i stil med hollandaise, men faktisk er den lidt nemmere at lave. Man kan bruge vand, man kan bruge vin, man kan faktisk bruge bernæseekstrakt, eller man kan bruge citronsaft. Der er mange muligheder for at lave en lille variation på den her. 75 grader, og så smør i. Og det er jo underligt, at det her det skal kunne lave en emulsion, men det kan det altså. Så her i starten, der er det bare vådt. Men det går ikke ret længe, så begynder det at blive noget tykkere. Og man kommer simpelthen bare sådan en lille firkant i ad gangen. Cirka en spiseskefuld er det. Og det, den her blanding af vand og smør, den holder sig faktisk stabilt. Helt op til de der 88 grader. Og man behøver ikke komme mere vand i. Man kan stort set lave så stor en portion den her beurre-monté, som man har lyst til. Og så snart det er, nu kan man se, nu er det en emulsion, der er begyndt at blive tyk, og den er ikke skilt eller noget, så kan man komme mere smør i ad gangen. Den er tyk, og den er lækker, og det er faktisk bare en smørsovs. Det er lidt syret, ikke? Men det er sådan, den bliver. Og den er jo god, den klæber jo til grøntsagerne, så den er lidt bedre end smørsovs på den måde. Og den smager af... Ja, den smager smør. Dejligt. Det er simpelthen en af de der grøntsager, som man skal kunne. Fisk, grøntsager, de elsker det. Mm. Nu vil jeg så prøve at lave den klassiske rødvinssovs, eller bordelaise, som den også hedder. Jeg skal stege noget i smør først, og der ved jeg, 170 grader er en god temperatur at gøre det i. Der kan man stege et godt stykke tid, uden at smøren den begynder at smage påbrændt. Det skal stege, det er et godt stort skalotteløg. Det skal jeg bare i små, fine tern. Og blive smeltet smør med det. Løgene de skal være stegt klar, så de ikke har mere rå løgsmag tilbage. De må gerne være en lille smule farvet, men de skal endelig ikke være brændt eller mørk i kanterne eller noget som helst. De ser fine ud nu. Og nu vil jeg så gerne have, at det ikke går alt for hurtigt, så jeg sætter den på 120 grader. Så kommer jeg timian i.
rødvinen på. Og så hvad der svarer til 2 spiseskefulde af min glas, det svarer cirka til 2 dl eller 3 dl fond. I med det også. Og typisk så er det en bordeauxvin, man bruger til det her. Det der opskriften har sit navn fra. Og nu skal det så bare stå og koge ind, indtil det holder op med at have en spritet duft, og indtil det bliver sådan lidt karamelliseret i konsistensen. Frisk kværnet peber. En lille smule salt. Man kan se, nu begynder den at blive sådan lidt cremet og grødet i det, og så er den faktisk færdig. Så jeg tager den, og så sier jeg den. Presser alt det ud af den, jeg kan. Et par spiseskefulde af sovsen. Den skal bare lige dresses. Og ja, rødvindssovs. Lad os se, om den er blevet lykkedes. Det kan man vist roligt sige. Helt perfekt. Mm. Og den sovs, jeg skal lave nu, er en klassisk pebersovs til en fransk steak au poivre. Den får man tit på sådan nogle små bistroer rundt omkring i Paris. Og der sætter jeg den på 120 grader. Og der gælder det simpelthen bare om at komme det hele i panden, stort set. Jeg kommer lige konjakken i først. Hvis du vil, så kan du også bruge whisky, og hvis du bruger en af de der røde whisky, så passer det sig jo rigtig godt til bøf også. Men den klassiske, det er med konjak. Og det er meget fint lige at få dampet alkoholsmagen af først. Peberkorn i, og man må selv om, hvor mange man vil komme i. Jeg kan godt lide, der er mange, for jeg er helt vild med det her peber. De er ikke ret stærke. Det er ikke ligesom at sidde og tykke på sort peber. De er sådan ret mild i smagen. Så jeg kommer med min fong i. Det svarer til 2 dl kraftig fong, det her. Det er cirka 2 spiseskefulde. Hvis du bruger en isterning bak til at gemme din glas i, så er det faktisk 15 ml isterningerne typisk, hvilket svarer til en spiseskefuld. Så det er et godt trick. Og når de er kogt ind på den måde, jeg har gjort i den tidligere video, så svarer hver isterning så til en dl fong. Det har den fordel, man behøver ikke stå og koge det ind. Man kan jo se, hvordan det allerede begynder at blive sådan sirupagtigt nu. Og den går jeg lige at mose de der peberkorn. Bare en lille smule. De skal ikke være flade. Bare lige få lidt smag ud af dem. Fløden i. Og cirka en spiseskefuld sennep. Det her det er en teskefuld, men jeg tager den godt med top på. Det er jo en ret koncentreret sovs, så der skal ikke ret meget salt i. Bare lige sådan en fingerspids. Og godt med knus peber. Det er jo en pebersovs. Ved 120 grader, der sker tingene, så man kan følge med. Og den begynder at hænge sammen og være sådan lidt tykflydende i det nu, så nu kan jeg lige tjekke. Den er en lille smule tynd på skeen stadigvæk, men jeg kan jo smage, hvordan den smager. Den er fin nu, så jeg begynder at anrette. Og lad os se, hvad pebersovsen den siger, om den taler til min mund. Mm. Det gør den, og faktisk lige et sprog, jeg kan forstå. Skøn sovs. Så det skal du prøve.